Drik, drik, drik. Drik så, lille pipong. Åh, skam være den, der ikke drik på, og ikke folder næste træ. Prins Shorts Høj kommer fra noget, yeah, man siger. Lars Shorts Høj drik, drak, drak, ui, drak, ui. Men stemmen derfra, nak en an og så Aiden, de kommer til at blive døde næste dag. Prins Lars Shorts Høj, han får mange piger. Mens Boris Belander må stå lidt for skud, hvis ham Theo eller Christensen forstår, hvad jeg siger, så kom man med, men jeg vil godt drikke mere end I kun, når I er flag. For prins Hjorts Høj. Bliver det snart i den klokken 22 for prins Hjorts Høj. Ja, så Christian Severinsen. Så kan du falde ned i træstuben og få en plus i dit skat.